Vidste du, at 69% bruger deres smartphone, mens de shopper? Hvordan kan du bruge det til at få flere kunder i jeres center? Mød Henrik. Han har en skobutik i et storcenter. Henrik har nogle sko, han gerne vil have solgt hurtigt. Han skynder sig at tage et billede af skoene med sin smartphone. Han indtaster informationer omkring varen, pris og hvornår tilbuddet skal være live, så man selv kan styre via sin indgang. Han trykker share, og med det samme ryger alle tilbudene ud på centerets website, Facebook og mobilen. Det betyder, at kunderne ser tilbuddet med det samme på enten deres computer, tablet eller mobiltelefon. Lige meget hvor de befinder sig. Løsningen gør det nemt at tiltrække kunder ned i butikken og storcenteret, og giver stor mulighed for ekstra salg. Du har også muligheden for at få en WeShareIt-løsning. WeShareIt kan integreres til jeres website, mobilsite og Facebook. Vi hjælper dig med alle delene og kan også udvikle både website og mobilsite. Kunden vælger selv, hvilke butikker han vil have tilbud fra, og det er hele tanken, at man kun får tilbud fra sine favoritbutikker. Har du lyst til at høre mere om, hvordan WeShareIt kan hjælpe jer med at få flere kunder i jeres butikker, så er du meget velkommen til at kontakte os.